Hej så, velkommen tilbage igen. I dag kunne jeg godt tænke mig at snakke omkring det her med annoncer, der bliver afvist. Fordi det, der ofte sker, det er, at jeg får rigtig mange henvendelser på mail og på min blog og kommentarer osv. med, Miki, hvorfor bliver mine annoncer afvist? Der er jo et helt kartotek på Facebooks FAQ, eller hele deres forum, hvorfor ens annoncer bliver afvist. Jeg vil lige starte med at sige, der kan være mange årsager til det. For det første, så kan der være, at din landingsside er scam, eller den ser ikke ordentligt ud i forhold til det Facebook algoritme mener er en rigtig landingsside. Det kan være, at dit billede indeholder for eksempel for meget tekst. Det er stadigvæk nogle gange et issue, selvom de egentlig har fjernet tekstreglen, der har været tidligere. Det kan være, at du skriver med det, der hedder grimt sprog på godt jysk. Det er altså for mange bandeord. Hvis du er personlig i din annoncering, det vil sige, hvis du for eksempel skriver, har du brug for, at dit kolesteroltal for lavt osv. Hvis du arbejder i specielle sektorer, det vil sige, hvis du har med lån, helbred, penge generelt, sådan nogle ting at gøre, kan de også godt være svære at få godkendt. Hvis du bruger for mange emojis, kan det være svært at få godkendt. Hvis du har forsøgt for mange gange at få reviewet en annonce for at puste det igennem, eller det man kalder reworde Facebook system, altså prøve at komme udenom deres system. Jeg vil ikke anbefale, og det her det er virkelig en kraftig anbefaling, at forsøge at snyde Facebooks platform. Når du trykker publicer, som du kan se, jeg gør lige på den her annonce her, og hvis du så får en annonce tilbage, der bliver afvist her, det gør den her nok ikke, fordi jeg ikke har lavet nogen fejl i den, men det kan godt være på grund af det issue med, at min Facebook eller min Instagram er privat, så det er jo heller ikke en særlig god annonce, kan man sige, men lad os antage, at den her den bliver afvist, så vil jeg forsøge, hvis de skriver, hvad der er problemet er, vil jeg forsøge at ændre det. Hvis jeg ikke mener, der er en udfordring, så vil der herover i toppen af de annonce, prøv at se på min mus på skærmen herover, der vil komme en lille pop-up, hvor der står, hvorfor de annoncer er blevet afvist. Der vil være en knap, hvorpå du kan trykke request review. Det vil sige, hvis din annonce bliver rejected, så vil der være en knap, hvor der står, at du kan bede om manuel gennemgang af din annonce. For det der også sker, det er jo Facebooks algoritme, der flagger vores annoncer. Og det kan ofte ske, hvis det frem, som sagt, at der er et eller andet, der lige springer i øjnene på Facebooks algoritme. Det er klart, at nogle gange, når der for eksempel er politiske valg, der sker nogle forfærdelige ting i verden, så er det klart, at så bliver Facebooks algoritme ofte mere følsom. Det så vi blandt andet i forbindelse med Trump-valget. Det der skete, det var, at ofte så var der mange, der fik lukket deres annoncekonto. Det kommer ind på senere hen, hvorfor det kan være træls, og hvad man kan gøre. En anden ting, det er også, at hvis du bruger rigtig lang tid på at lave dine annoncer, så er det selvfølgelig træls, at de bliver afvist. Og det kan være svært det der med, hvis man lige glemmer at tjekke op på det, så kan det jo være, at du tænker, at de kører egentlig. Det er ikke sikkert, at de gør det, hvis de nu er blevet afvist. Og så kan det godt være, at du kommer tilbage efter 3 dage, 4 dage, 5 dage. Jeg havde lige 4 annoncer, der blev afvist. Så det jeg anbefaler nogle gange, det er, at hvis frem du laver nye annoncer, så i stedet for at pause alle de gamle, før de nye kører, så er det lige den der har performet bedst fra tidligere, køre videre. Fordi så vil du undgå det der med, at alle de nye annoncer lige pludselig bliver, man kan sige, gåseøjne afvist. Og så er der ikke noget, der kører. Det vil være træls, specielt op i de perioder, som Black Friday og som julesalget, og andre perioder på året, hvor der er rigtig meget salg online. Specielt også under corona. Så det jeg vil anbefale, det er helt klart at passe på med at lave den her strategi med at bare lave nye annoncer, og så ikke lade noget køre videre. Det kan jo godt være, at det bliver afvist. Du får ofte en mail, står der, your ad has been rejected. Så er det, du kan gå ind og gøre noget om. Ofte vil man godt kunne spotte, hvad fejlen er. Nogle gange kommer Facebook ikke med en fejl. Det du så skal gøre i de tilfælde, det er, at du skal lave en ny annonce af min anbefaling. For du ved ikke, hvad fejlen er. Ellers så kan du selvfølgelig request det her manual review. Hvis den stadigvæk bliver afvist efter manual review, så lad være med at blive med at sidde og force den igennem. For der er stor sandsynlighed for, at du så får lukket din konto. Og det er altså ikke særlig nemt at få dem åbnet igen. Og du kan ikke bare oprette en ny annoncekonto. Det kan du godt, men chancen for, at du til sidst bliver helt bandet, den er rimelig stor. Så lad være med det her med at forsøge at krydse sværd med Facebook. Det er en rigtig dårlig idé. Så afviste annoncer,
det er meget normalt. Det sker hele tiden, både i Facebook, Google Ads, Snapchat, Pinterest, you name it. Alle platforme har den her safety, man kan sige measure, altså sikkerhedsforanstaltning, som gør, at der ikke kommer til at løbe for mange annoncer på platformen, som er uhensigtsmæssige. Og det er jo klart, at i takt med, at politikerne også lægger større pres på de her online medier, så er det selvfølgelig klart, at de her filtre nok bliver svagere og svagere til tider, altså hårdere og hårdere for os annoncører at leve op til. Det er også derfor for eksempel emoji-delen og personlige henvendelser osv., at først de senere år, de virkelig er slået ned på den del. Og faktisk så kan de slå så meget ned på det, at de også lukker det kreditkort, du har sat til. Så der er masser af muligheder for Facebook, hvorpå at de gerne vil vise, at hvis du ikke overholder vores regler, så er du ikke velkommen på vores platform. Så lad være med at teste deres grænse. Det er en rigtig dum idé. Det er ligesom et parforhold. Det er sjældent godt at gå helt dertil, vil jeg sige. Så pas på med at blive ved med at prøve på at force det. Så hvis du ved for eksempel, at du gør noget forkert, så stop med det. Lad være med at forsøge at sælge shady produkter. Lad være med at forsøge at gøre nogle ting, som du godt ved er i gråzonen. Det er altså ikke min anbefaling er at bruge Facebook til noget, du ved vil have en gavn over for de brugere, du annoncerer til. Hvor dine produkter lever op til det, du annoncerer med. Husk på, der er også mange markedsføringslovgivningsting. Det er ikke noget, der kan afvise dine annoncer, men sørg for at tjekke op med jeres advokat eller en jurist i forhold til de her regler, der er inden for markedsføringsloven, med hvor lang tid du må køre et tilbud osv. Det er selvfølgelig klart, som lille virksomhed kan man ofte flyve under radaren i lang tid. Ikke at jeg anbefaler det, men det er klart, at desto større du bliver, desto sværere bliver det. Men lad være med at forsøge, plus det er også træls for forbrugeren, hvis de hele tiden ser det samme tilbud, er det jo reelt set ikke et tilbud, og effekten går også lidt af annoncerne. Så overvej lige, om det er, hvad din strategi skal være. Og husk på, desto bedre produkt du har, desto bedre virker dine annoncer. Og der er en anden lille catchy ting, det er, at Facebook er begyndt at lave de her spørgeskemaer på annoncering. Så hvis der kommer for mange negative oplevelser på dine annoncer, så vil du altså også opleve, at dine annoncer bliver afvist, score lave qualities, plus at du risikerer at få din konto lukket. Så sørg nu for at sælge noget ordentligt, og hjælp brugerne, sørg for at svare på kommentarer, sørg for at du sender varerne til tiden. Alle de her ting, der kan være med til at skade din annoncering. Det her det er ikke en prædiken omkring moral eller dårlig moral osv. Det er bare for at sige, at det har også en effekt på din annoncering. Fordi rigtig mange dårlige kommentarer, rigtig mange flags på dine annoncer, risikerer at du får lukket hele din konto. Så overvej lige, at hvis du har en annonce, der går rigtig godt, om du også får svaret på kommentarerne, og om brugerne egentlig ser tilfredse ud i kommentarfeltet. Det er en meget god indikator på, om de produkter, du sælger, også giver mening for folk. Så det her, det var afviste annoncer. Til jer, der sidder og tænker, hvad så med quality score, hvad så med alt muligt andet? Det vigtigste er faktisk, det er selvfølgelig fint nok at kigge på din quality ranking og alle de her ting, og det betyder egentlig bare, hvor stor relevans din annonce har for den målgruppe, du viser den til. Men i sidste ende handler det jo rigtig meget omkring de resultater, du får ind. Det kommer vi tilbage til under tracking. Men hvis du får nok landingssidevisninger ind, altså nok, der har besøgt din hjemmeside ind til en pris, du synes, der er fair, hvis du får nok salg igennem til en fair pris, alle de her ting afhænger jo af, om det du betaler for, også er noget, du synes, der er retfærdigt og giver mening i din forretning. Igen, lige et skridt tilbage og sige, jamen, vi kan se, at vi sælger mere, vi kan se, at vi får mange flere visninger, vi når langt bredere ud og alle de her ting. Derfor giver det mening for os. Så pas på med, at det ikke bliver sådan en, at du kun kigger på Facebooks metrics. Du skal også kigge på dine egne metrics. Så selvom nogle af dine annoncer måske scorer lidt dårligt og sådan noget, ikke? Hvis du kan sidde og se, at du får gode salg igennem, kommentarerne er gode og alle de her ting, det er jo ikke altid, at Facebook kan sidde og se din performance på samme måde. De kan bare se deres tal. Men der er jo rigtig meget afspildt effekt, som vi kommer til at snakke mere om i tracking, som man ikke lige nødvendigvis kan sidde og se i Facebooks feed, eller i Facebooks backend system her, ikke? Så det var afviste annoncer. Husk på, at det sker for mig hele tiden, så lad mig blive bekymret om det. Bare lad være med at forsøge at gå over grænsen med hensyn til Facebook, okay? Så alt held og lykke med at lave de annoncer, og glæder mig til, at du får din første annonce afvist. Det har jeg selv prøvet tusindvis af gange, så vi snakkes ved.